Okay, vi skal lave det her rundbed, men først der skal vi finde ud af, hvor mange sten vi skal bruge til det. Okay, vi skal finde omkredsen, og det gør vi ved at vi tager vores diameter, og det er 1,5 meter, og så ganger vi det med pi, som er 3,14, fordi så forfinder vi vores omkreds, og det er så 4,71. Vi skal også have fundet det ved ring 2, som er den anden største ring. Så der tager vi 1,5 meter og ganger med 3,14. Men denne her gang, fordi den kun er 3/4 af den største ring, så skal vi tage og gange det med 0,75, fordi så får vi en 3/4 ring. Og den er så 3,53. Og så ved træeren, der skal vi tage vores diameter og gange den med 3,14, altså pi. Og så fordi vi vil have det halve af ring 1, så skal vi gange det med 0,50. Og det bliver så 2,36. Så skal vi finde ud af, hvor mange sten det er, vi skal bruge i omkredsen. For at finde ud af det, så skal vi tage omkredsen, som er 4,71, fordi det er det, vi har i meter ved ring 1. Og det skal vi så tage og dividere med 0,14. Fordi at centimeter, det er 14 cm, og det tager vi så at dividere med 100, fordi så får vi det ned i meter. Så vi tager og dividerer 4,71 med 0,14, så får vi at vide, at vi skal bruge 33,64 sten. Og i ring 2, der tager vi omkredsen, altså 3,53, og dividerer det med 0,14, altså stenens mål. Og det bliver så 25,23 sten i omkreds. Og det samme skal vi gøre ved den sidste ring, hvor vi tager 2,36, og det tager vi så og dividerer med 0,14, fordi det er vores mål. Og så får vi at vide, hvad vores stenmængde er, og det er 16,82 sten. I ring 1 skal vi så finde ud af, hvor mange sten vi skal bruge i alt, og det gør vi ved at tage sten i omkreds 33,6 og ganger den med sten i højde, altså 12. Og så trykker vi enter. Og der kan vi så se, at det bliver 403,7 sten, vi skal bruge. I nummer 2 ring, der gør vi det samme, hvor vi tager så mange sten, vi skal bruge i højden, og der skal vi bruge 9. Og det ganger vi med 25,23, som er vores sten, vi skal bruge i omkredsen. Og så får vi at vide, at vi skal bruge 227 sten i ring 2. Og i ring 3, der gør vi det samme, ved at vi tager sten i højde og ganger den med sten i omkreds og trykker enter. Og så får vi at vide, at vi skal bruge 100,9 sten i alt i ring 3. Så skal vi så finde ud af, hvor mange sten vi skal bruge i alt, og det tager vi så ved at markere alle tallene, fordi så kommer der sådan en lille sumknap op. Så trykker vi enter, og så får vi at vide, at vi skal bruge 731,73 sten i alt. Så skal vi finde ud af, hvor mange penge vi skal af med for vores sten. Og der tager vi sten i alt og ganger med pris per sten. Og det bliver så 856,1 kroner, vi skal af med.